Mejler er en børnetøjsbutik med tøj til både drenge og piger, til det helt små og til det lidt større. Hos os finder du tøjmærker, som ikke forhandles så mange steder i Danmark. Blandt andet spanske Nuco Tavaque og Majoral, hollandske Retour, danske Huston Klæder, Pom Pom og masser andre mærker. Vi lægger stor vægt på kvaliteten, og derfor udvælger vi kollektioner med stor omhu. Så hvis du vil finde noget lækkert tøj til dit barn, kom forbi vores butik i Klargade eller besøg os på webshoppen.